Dagens tema med dyriske rødder og menneskelig længsel. Er det ikke sådan, at selvom vi er så forskellige og meget individuelle som vi er, så er der en fælles faktor i os, og det er, at vi længes efter en mere human verden, efter mere fred. Vi længes efter at forstå, hvem er vi, hvad er livet egentlig for noget. Og vi længes efter at vide, findes der egentlig ikke en mening. Der er flere og flere mennesker, ikke mindst på grund af, at vi har levet tusindvis af liv, siden vi rejste os på to ben, som Martinus beskriver det. Ja, så har vi samlet masser af erfaringer, ikke mindst lidelseserfaringer. Og med alt det i vores sind, så opstår efterhånden denne fornemmelse, som egentlig kommer fra vores dybeste, inderste kerne, der må findes en mening. Og det betyder, at vi sådan set er på kollisionskurs med det rådende paradigme, som råder derude i verden. Hvis man ser til det paradigme, som ikke mindst naturvidenskaben står for, jamen livet, det er noget, der er opstået tilfældigt. Og selvom man ser, at der er en evolution, så dybest set så siger man, jamen den evolution, der er hverken mål eller mening. Men her er det, at mere og mere, så stemmer det ikke med det erfaringsgrundlag, som vi hver især har. Og så er det, at vi kan få lyst til måske at studere øh, Martinus åndsvidenskab. Det kan være en af anledningerne og er nok en meget vigtig anledning. Øhm, hvis vi nu kigger på den her gruppe mennesker, ja, jeg vidste om de ikke også har lidt menneskelig længsel. De er taget ud der i naturen. Jeg ved ikke noget nærmere om dem, men det ser ud som om, at de i denne storslået natur, solopgang og peace tegnet, at de udtrykker, det er den stemning, jeg oplever fra billedet, en menneskelig længsel. Hvis vi nu mødte dem, sad med dem, hvad vil vi så opleve? Ja, allerførst, hvad er det så, vi ser? Så ser vi nogle mennesker, vi finder ud af, er det han eller hun, Måske er der en af den, det ved vi ikke, som vi ikke lige kan placere som han eller hun. Men hvis vi lærer dem at kende lidt mere, så bliver den her fysiske side af den mindre og mindre vigtig. Så er det den bevidsthed, det de fortæller, det de snakker om, deres interesser, alt det vi kalder personlighed, det er det, der bliver vigtigt. Gang imellem så er det der med det fysiske også lidt vigtigt måske. Men øh, det overlader jeg til Mary på onsdag aften at snakke om. For det er ganske rigtigt. Det er et af de områder, Martinus beskriver, virkelig at vi har problemer med rødderne i det dyriske og at få flyttet de rødder til det himmelske, når det gælder hele det her område med den kæmpe transformation af vores seksualitet, som vi lever i, og parforhold og ægteskab og alle de her ting. Men det kommer Mærke ind på, på onsdag i sit øh, engelske foredrag. Men det, som øh, vi mere og mere oplever som det centrale hos hinanden, det er jo ikke den fysiske side af os. Og her er det jo så også, at Martinus, han har lavet et symbol hvor han netop beskriver, jamen den fysiske side, det er en sekundær side, det er nok så vigtig side af os, men dybest set, så er vi noget meget mere end det fysiske. Og derfor har lavet Martinus dette symbol, hvor han forstørrer os op, måske nogle millioner gange, og lader os ligge deroppe i stjernehelmen. Og der er det jo så, at det kommer frem, det vi godt ved alle sammen fra fysik og kemi, at det vi består af, vores organer, de består af celler, som består af molekyler, som består af atomer. Og hvordan ser disse atomer ud? Jo, der er nogle partikler, men der er meget mere tomrum, end der er partikler. Og det er altså det egentlige billede. Vi tror, vi er de her faste klumper. Men dybest set, så består vi allermest af tomrum. For de partikler, vi ser der, hvis vi nu skulle forstærre dem nogle millioner gange. Hvad vil de så bestå af? Ja er der igen det samme. Og her får vi en bekræftelse på det, der også står i Bibelen med som i det store så i det små, at det, der kan se fast ud det dybe set alt sammen består af partikler og tomrum. Og det er jo det, vi ser, når vi kigger ud i øh, verdensaltet også en sommer, eller hvad hedder det? En stjerneklar nat hedder det. Og vi ser stjernerne derude. Jamen det er også partikler og tomrum. Og det beskriver Martinus. Jamen det er det gennemgående princip i den fysiske verden. Men, og så kommer det vigtigste. Tomrummet er nemlig ikke tomt. Det er tomrummet, hvor vores virkelige jeg, vores. Bevidsthed er. Og det er fra tomrummet, de kræfter der eksisterer, som holder vores organisme sammen. Så her får vi vendt tingene øh, totalt på hovedet i forhold til det rådende paradigme, jeg var inde på, som siger, at bevidsthed det er noget, der er opstået, når evolutionen er kommet til et specielt komplekst udviklingstrin, eller hvordan det nu hænger sammen. Men her kommer Martinus. Og beskriver, at det er bevidstheden, som er det primære. Og det er gennem bevidstheden, alle bevægelserne, det bevægelsesocean, vi er i, og som vores krop dybest set er. Det er et eneste stor bevægelsesocean. Alle disse bevægelser er sat i gang af vores bevidsthed, som styres fra vores jeg. Og sådan her beskriver Martinus, at det er den åndelige side for bevidsthed og ånd er stort set synonyme. Og denne ånd og bevidsthed består af stråleformig materie. Så her lægger Martinus til en fjerde øh, materie øh, type ud over den faste, flydende og luftformige. Og denne stråleformige materie, det er også det samme som organisk elektricitet, og det er der, vi har livskraften. Så når vi med vores bevidsthed, eller sjæl er et andet begreb også, forlader denne krop, når vi dør, jamen så er det, at kroppen ikke længere kan styres og ikke længere kan bruges og vil falde fra hinanden. Og Martinus skrider yderligere ud fra dette, at vi er således et elektrisk væsen, og elektriciteten er den stråleformige materie, der bliver til bevidsthed. Den er tanke, viljeføring og oplevelse. I dette inderste væsen eksisterer urområdet for al skabelse. Så når vi kigger ud i verdensaltet på alle de bevægelser og skabelser øh, øh, i store, om det er de er kollisioner derude, supergalakser, hvad det end må det være, eller sorte huller, jamen så er det altså bevidsthed og levende væsener bagved ifølge Martinus. Men når vi nu ser sådan ud, ja, eller, eller jeg vil vise, hvordan Martinus beskriver øh, os i symbolsk form. Han siger det på den her måde. Det, der forekommer i materien, er ikke det levende. Vi, vi løber rundt her og oplever, at her oplever vi livet. Men dybest set, så er det levende bagved. Det, der for, øh, er ikke det levende. Det levende er hinsides den fysiske materie og er således et lysende væsen. Det består af en struktur, som i sig selv er ganske hævet over denne materie, og derved bliver det så at sige et flammevæsen. Så den elektricitet, som vi egentlig udgør i vores bevidsthed og tankeverden, den kalder Martinus så denne organiske elektricitet, og det gør at vi faktisk er flammevæsner. Når vi kigger ud på solene og stjernerne derude, der lyser, så ser vi øh, ilden, så at sige, så ser vi, at de er flammevæsner. Og så vidt jeg har forstået, så hvis man ser også i det helt rigtige perspektiv, øh, jamen, så vil vi dybest set også optræde som flamme, flammevæsner, som lysende væsner. Og det er jo interessante perspektiver her, Martinus ruller op. Og han fortsætter så, eller øh, jeg kan forklare det på symbolet her. Så her har vi, Martinus beskriver jo så, at det eneste fysiske, vi ser, af det levende væsen. Det er faktisk den her orange ring. Resten, det er alt det, der er bagved, og det er det, der sådan set udtrykker livet. Og her er jeget det evige element, som er alle steds nærværende, som med takket være livslående og vores evne til at skabe gennem alle de erfaringer og talenter, vi har bygget op gennem inkarnationer, ja, så har vi ud over det fysiske kroppe, så har vi disse seks åndelige læmer. Instinktlæme, tyngdelæme, følelseslæme, intelligenslæme, intuitionslæme og Hukommelseslæge, og det er det, der er vores bevidsthed. Det er det, der giver sig udtryk, hvordan kombinationen er her, hvordan vores længsler er. Nu hvor vi har disse menneskelige længsler, så er vi ved at forfine vores kroppe for eksempel. Takket være en udvikling af vores følsomhed og vores intellektuelle evne, vores intelligensevne og den spirende intuition. Så vi går fra at have været mere dyriske, hvor det er de grovere energier, som har givet sig udtryk i vores kroppe. Så her beskriver Martinus, hvordan vi er. Men vi er jo hele tiden i gang med at skabe. Og Martinus skriver videre her. Derfor kan væsenet, på grund af at vi er flammevæsener, vi er de her elektriske væsener, så vi kan udsende flammer, dødsflammer og livsflammer. Og disse udsendelser befordres i kraft af vores vilje, vores ønsker og begær, de tanker, vi har. Så alt, hvad der foregår i vores bevidsthed, er dybest set stråler. Og det, vi taler jo også om, at vi har en arv, og vi har en udstråling, og vi fornemmer stemninger og alt det. Jamen det er jo takket være at denne elektricitet, som vi dybest set bliver øh, bedre og bedre til at fornemme hos hinanden, at vi øh, kan fornemme. Er det dødsflammer, der udstråles? er det vrede og, og og noget andet, eller er det livgivende flammer, som er øh, livsflammerne? Så her har vi øh, lever vi i denne øh, tid, hvor vi at vi har de menneskelige længsler. Det er jo blandt andet fordi vi ikke bryder os om hos os selv. Gætter jeg? at det ikke bare er mig, der er med af at opleve mine skyggesider, når jeg er lidt for langt fremme i skolen, når jeg siger nogle ting lidt for dumt, og når man på andre måder øh, gør noget, som andre måske bliver kede af. Det er disse dødsflammer, som aktiverer, når vi bliver mætte af det, så aktiverer det netop den menneskelige længsel og længslen efter at udsende livsflammer. Men det er jo ikke bare os der er levende, for når, man, når vi kigger ud, når vi kigger på os og hvilken fantastisk struktur vores organisme er bygget op af celler og så alle de her, hvad det nu er, billioner af celler, som hver også er hver celle, som også er et individ, som også ser ud på den måde, og der er en hensigtsmæssighed i den måde, det hele fungerer på. Det er jo ret fantastisk, at de her kroppe fungerer. Det synes jeg godt, man kan forundre sig over igen og igen. men det samme beskriver Martinus, der hvor vi kan se, at det er en hensigtsmæssighed, så er det jo, at når vi kigger på hele verdensaltet, så er der også en masse hensigtsmæssighed, logik og struktur. Og her er det jo, som Martinus siger, jamen logik og struktur, kan ikke opstå tilfældigt. Der må være intelligens bagved. Der må være bevidsthed bagved. Og er der bevidsthed bagved, så er der nogen, der har den bevidsthed. Og det er den måde, han ofte resonerer på i, sit, øh, i sine analyser, at siger, at alt er levende. Det er ikke bare os, der springer rundt og er levende. Nej, det er hele, det er hele verdensaltet, som er levende. Uh, og her er så billedet af verdensaltet, hvor Martinus beskriver, jamen her er det alt, som er levende, er på disse kosmiske rejser, hvor vi ind indånder lys. Her er vi uh, i, uh, i mørket, kan man sige. Men vi er på vej til med vores uh, menneskelige længsel at indånde lys. Og dette lys kulminerer, når vi er oppe i de højeste åndelige uh, tilværelsesplaner i det guddommelige verden, og her udåndes lyset igen. Og det betyder, at når vi befinder os her i dyreriget, så er vi i det område, hvor der er mindst lys, hvor lyset er næsten fraværende, men det er ikke helt fraværende. Det er der, som vi skal se her, i allerhøjeste grad. Men det er det kosmiske åndedræk, som vi hele kredsløbet giver og som øh, er faktisk nødvendigt for at forstå dette med mørket i tilværelsen, som er et af de største problemer for menneskene. Hele theodicæ-problematikken inden for den kristne kirke med øh, metervis, måske kilometervis af bøger omkring det emne. Hvorfor, når der er en kærlig Gud, er der så mørke? Ikke? Men her får vi takket være dette store kristløs perspektiv, den grundlæggende forståelse. I kontrasten nødvendighed for at overhovedet opleve, bliver vi nødt til at gå igennem dette mørke, som vi er på vej ud af, for at kunne opleve det højeste lys. Men som Martinus beskriver, helhedsvæsenet, verdensaltet, som han jo også siger, jamen det er den evige Guddom, som vi dybest set til alle tider har søgt. Hvilket navn vi end har givet, hvilket billede vi end har givet og dybest set kan vi ikke give noget billede. Hvordan skal vi beskrive evigheden og uendeligheden? Hvordan skal vi kunne tegne det? Hvordan skal vi kunne... Det er umuligt, men her har Martinus så gjort det i symbolsk form. Men det han så også nemlig siger, det er, jamen verdensaltet, guddommen, har præcis samme struktur, som vi har med denne tredeling, med jeget i os og jeget i guddommen, som dybest set er det et og det samme. Vi har samme evighedsidentitet som Guddommen. Og det er en af de ting, man kan filosofere over mange, mange år, og hvis ikke man har får nogle kosmiske oplevelser, som man bare forstår det. Men det er jo en af de ting hos Martinus, som måske ikke er bare enkelt at se, hvordan vi hænger sammen. Men vi har alle mystikere, vi har nærdødoplevere, vi har dem, der har fået kosmiske glimt, som netop beskriver øh, denne oplevelse, de har haft øh, af at være et med det hele. Og det er på, på jegets egen niveau. Det er den evige kerne i os. Og Guddommen har også sin skaberevne, nemlig gennem alle levende væsener, fysiske såvel som åndelige væsener, hvor vi end befinder os i kredsløbet. Så Guddommen har opspaltet, kan man sige, sig selv i alle levende væsener, i det makrokosmos, i det mikrokosmiske, i al uendelighed, så at sige. Og så den skabte side, den tredje side her, x3, som Martinus jo også kalder det, jamen det er denne skabelse, dette kredsløb, hvor man kan sige, at Guddommen har hele tiden fuldt af individer som bærer Guds bevidsthed, om det er i planteriget, dyreriget, eller det rigtige menneskeriget, visdomsriget, den guddommelige verden, eller særlighedsriget. Der vil altid være fuldt med individer i dette øh, øh, hav af liv. Ja, øh, vi kan jo sætte dem sammen igen. Og øh, Martinus øh, beskriver jo så, når vi er de mennesker, vi er, jamen det vi er i gang med, denne menneskelige længsel, den er, øh, får vi jo så øh, givet udtryk i denne visdomskilde, som Martinus har omkring livet. For eksempel så kan man spørge sig selv, eller har vi lyst til, at der skal være uretfærdighed i verden? Og det er jo en tåbelig spørgsmål, for det ligger jo i os alle sammen. Jamen, vi ønsker retfærdighed. Det er en, en af de dybe, dybe, længslen efter mening, længslen efter sandhed, længslen efter retfærdighed. Det er, det er noget, der hører til vores overbevidsthed, sådan, som vi går med, selvom vi er øh, ubevidste, så at sige, som dyr og primitive mennesker. Så ligger det derinde. Sandheden ligger i os alle sammen. Det er den, vi ved, at afdække, kan man sige, ved at afvikle det, der hindrer os fra at se det, og udvikle det, der giver os mulighed for at se det. Men denne sans, og denne længsel efter retfærdighed, det deler jo faktisk alle mennesker. Men, øh, men er der igen, hvis jeg skal sammenligne med paradigmet derude, så vil, man, så vil man sige, jamen, der findes ikke nogen retfærdighed. Men øh, hvis man forstår, Karma -loven, og jeg skal ikke gå alt for dybt i den her, for det kan man jo også øh, gøre, men hvad er karma-loven? Ja, det er et udtryk for det kredsløbsprincip, som er en af de evige principper i verdensaltet. Men karmaloven det er jo loven, hvor det, vi også ser tredelingen. Vi ser vores evige jeg. Vi ser, at vi er flammevæsner, flammekorset her, vores evige skabeevne. Og så ser vi det, vi hele tiden skaber. Den ydersiden, udsendelsen af alle de energier, alle de bevægelser, som findes. Og så er det, vi ofte får den her fornemmelse af, jamen de og de bevægelser, det vil sige de og de skabende situationer, de er uretfærdige. Men bevægelsesoceanet er styret udelukkende af hver evige eneste individ. Der findes ikke nogen bevægelser, som rammer nogen, uden at de oprindeligt er kommet fra dette individ selv. Det er det, symbolet vil vise. Skæbneloven, karmaloven, og det er øh, den, øh, vi kan jo kalde det, guds pædagogiske eller guds pædagogik, for det er den eneste måde, vi kan udvikles på. Det er den eneste måde, vi kan udvikle vores bevidsthed på, at hele tiden få feedback. Og når det ser så mørkt ud i verden i dag, som vi mange af os måske synes, at det ser lidt for mørkt ud og kan føle det besværligt, og det er besværligt, for der er så meget lidelse derude, jamen så kan det måske hjælpe os at forstå, at det trods alt er noget, som hjælper os videre i vores udvikling. Vores egne lidelser og de andres lidelser. Og her skal vi også være opmærksom på, at Martinus ofte taler om, at når det ser mørkt ud, som det gør nu her i verden, og som det har gjort tidligere under verdenskrige og, og, og store udløsninger af mørke, jamen så er det ting, mennesker har sået, måske igen mange liv, som kommer tilbage i koncentreret form. Sådan at udviklingen, som man kan sige, at på en måde er det jo, at gennem denne koncentration behøver vi ikke at lide præcis hele tiden, så får vi det i, i nogle omgange, sådan så vi også kan bruge tid derimellem til at udvikle os selv i alle de retninger, vi har lyst til at udvikles. En anden helt afgørende side ved verdensaltet og den forklaring af os som individer har Martinus på dette symbol, hvor han markerer os hver især, som hele tiden, at vi befinder os i guddommens hjerte, kan man sige. Det er et billede af guddommen, det er et billede af helhedsvæsenet. Og, øh, øh, og der ser vi så, hvordan det har en markeret, her er vores fysiske side. Men det centrale i hele åndsvidenskaben, det er jo at forstå, at vi er primært åndelige. Og det er ikke bare os, der har en åndelig side, men hele verdenssaltet er gennemtrængt af ånd. Og det er lys, som gennemtrænger verdenssaltet. For de individer, som befinder sig i de åndelige verdener, er nemlig der, på grund af, at de har denne kærlighedsbevidsthed, som dybest set også er nærværende her. For det er Guds ånd, der stråler ud over verden. Fra det åndelige og til det fysiske, og øh, i en vekselvirkning, sådan set også. Det er det, der er skabelsesprocessen, at vi hele tiden vekselvirker med hinanden. Men her er det jo så, Martinus markerer, at vi er taget hånd om af den åndelige verden til altid. Og vi skal komme lidt tilbage på det, til det. Og jeg skal her nævne et, et af disse kosmiske principper, som er helt afgørende for i dette øh, øh, i verdensaltet, og det er det princip, som hedder verdensgenløsningsprincippet. Og øh, mange synes det er et, et kompliceret navn, verdensgenløsningsprincippet. hvad man det man står for, men øh, Martinus kalder det jo også forældreprincippet, og det er jo lidt lettere at forstå. Og det er dybest set samme princip som, og når det er et af de kosmiske principper, så betyder det, at det er nærværende overalt til alle tider. Præcis som kredsløbsprincippet, liv i liv og og alle de andre øh, evige principper, de er nærværende overalt i øh, hver eneste øjeblik i tilværelsen, så at sige. Og her, kan vi, forældreprincippet, det ved vi udmærket godt. De små børn, de vil ikke kunne klare sig uden forældre. Hele undervisningen i skolen osv., det er jo også et forældreprincip. Dem, der kan tingene, de lærer de andre. Og hele tiden er vi alle sammen lærere og elever. Der er områder, hvor der er andre, der er meget klogere, hvor vi kan tage lærdom af. For eksempel Martinus. Og, øh, og der er masser af andre inden for mange felter og så er der måske nogle områder hvor jeg kan bidrage med noget over for andre. Så det er et princip der råder over alt. Men når Martinus også kalder det verdensgenløsningsprincippet, så handler det også om den undervisning, den lærer som ligger i da vi rejser os på to ben. Jamen hvordan kommer vi fra at være dyre mennesker til at blive disse rigtige mennesker, disse fuldkommende individer, hvor de menneskelige længsler har båret frugt, så vi har oplevet, at vi har opnået at kunne tænke kærligt, at være kærlige og have denne mentale suverænitet, som Martinus taler om. Og øh, der er jo mange gåder på jorden, som er indblandet i verdens i verdensgenløsningsprincippet. Man kan kalde det mysterier, som der forskes rigtig, rigtig meget i stadigvæk. Og her har vi svingsen, og vi har pyramiderne dernede i Ægypten. Og det er jo meget interessant, hvor meget energi, der er lagt i at forstå, hvornår blev de placeret der, hvem placerede dem der, Hvordan blev de bygget? Vi har alle sammen set adskillige øh, billeder på trisser og bøjler og, og slaver og alt muligt, som man forestiller sig har bygget øh, øh, Keopspyramiden for eksempel. Men Martinus har en lidt anden forklaring. Han siger, her er den åndelige verden med sin hjælpende hånd, ganske vist gennem øh, mere eller mindre fysiske, nok ret så fysiske individer. Men det, som Svingsen viser, det er jo faktisk svaret på dagens spørgsmål. Hvad er vi? Hvad er vi som menneske? Jo, vi er sådan, som vi er her og nu, så er vi disse halvvejs og halvvejs menneske. Vi håber måske, at vi er lidt mere end, end halvt. Men det er i hvert fald. En, det er jo egentlig utroligt, dette monument. Det er helt utroligt, og det har jo også været en gåde for menneskeheden, og masser af forskning er gået til at gøre det stadigvæk. Men Martinus tager nemlig det som eksempel og siger, at menneske er en såret flygtning mellem to riger. Det befinder sig for tiden i et ingenmandsland. Og det er nemlig det besværlige i vores situation, at de gamle instinkter, de er ikke tilstrækkelige længere, men den nye menneskelige side af os er ikke moden. Og så er det, vi lever i dette eksperimenternes tidsalder, hvor der eksperimenteres med alt, men det er nødvendigt, for det er den eneste måde at få kundskab på, for det er kundskab, der skal til for at udvikle det menneskelige. Og det er på alle mulige områder. Det er jo for eksempel de gamle. I dag så lever vi i en verden, hvor der er meget af de dyriske ting, som stadigvæk styrer verden. Og for eksempel magtprincippet i form af penge og våben. Det er jo virkelig tunge dele af hele vores samfundskultur, ikke. Pengene er styrende i uh, overalt. Men den måde pengene bruges på i dag, uh, er jo på den gamle dyriske måde, kan man sige, hvor det bliver magtmiddel, som man kan udnytte over for andre. Og der er det jo interessant at tænke på, jamen, hvad er det så for, uh, hvad er det vi så har foran, foran os? for hvis vi har jo hørt alle de her forskellige cifre, og jeg tror, man nu er at det er omkring otte mennesker, som ejer lige så meget som halvdelen af jordens ressourcer. Ikke? Og så kan man spørge, hvor mange af disse navne på disse otte personer, jeg ved ikke, om der er nogen, der kender nogle af navnene, men vil vi huske historisk, vil der blive lavet statuer og sådan noget af dem i fremtiden? Jeg er ikke helt sikker på det. Men derimod, hvis man tænker på magt, som kommer fra den menneskelige side, jamen så kan vi jo tage den, som måske er det mest lysende eksempel, og det er Kristus. Med sin øh, totale kærlighedsevne og mentale suverænitet, så viste han jo sådan set vejen til at blive øh, disse menneskelige kapaciteter, som ligger i vores øh, fremtid. Og der kan man jo tale om magt. Det er jo en magt, Kristus har haft her i 2000 år, må vi sige, ikke? og som stadigvæk er en, en reel magtfaktor, og vil blive det på den positive måde, og er det på den positive måde øh, i øh, mange mennesker. Så det er en anden form for magtudøvelse, når det kommer ud fra kærlighedens princip. Og, her, og, det, Kristus jo står for, det er jo tilgivelsen som, som hvad skal man sige, det, det mest sublime. Det er tilliden, det er omtanken, det er medfølelsen, og det er klogskaben. Det er den logiske tanke, som han jo også bruger, når han siger, jamen den rene kaster den første sten, for eksempel, og i alle lignelserne forstår man, at Kristus vidste, hvordan livet hænger sammen. For eksempel så sagde han, i mit rige tages ikke til ægte. Her er vi inde på den øh, poludvikling, som Mary så går videre med på, på onsdag. Men her er så et interessant billede, for har Martinus noget at sige om dette? Jeg tror, det var i 1961 der var Martinus faktisk i Ægypten og besøgte Keops pyramiden og så pyramiderne og svingsen. Det er jo ikke noget helt strålende billede. Og, og her siger Martinus noget meget interessant. Han, og det er en artikel, der hedder Hvad? Julestemning. Han siger, denne vældige fødsel af det guddommelige princip, altså også verdensgenløsningsprincippet, begyndte for ca. 90.000 år siden, da menneskeheden blev befrugtet af nogle store væsner, som inkarnerede på jorden. De nedlagde også grundprincipperne for hele den materielle videnskab i pyramiderne i Ægypten. Det skal jeg ikke komme ind på. Men det var en fødsel, hvor de første menneskelige tilstande fødtes. Dengang var menneskene en slags dyremennesker, mennesker, men nogle var dog så modne, at man kunne begynde at indvirke på dem, så humaniteten kunne vokse frem. Så det, synes jeg, er en meget interessant tekst, det her. Martinus tilbage daterer altså øh, pyramiderne og, og og Svingsen i allerhøjeste grad i forhold til dagens videnskaben. Så vidt jeg ved, så, så, har man flyttet positionerne bagud, og der er noget med, med, erosion, vanderosion og så videre på, på Svingsen. Men alt det der, det vil nok vise sig. Men hvad er det egentlig, han siger her? at der inkarnerede nogle store væsener. Nu ved jeg ikke, om de var store på den måde, eller det var mentalt store, de var. Eller også var de måske begge dele, hvad ved jeg. Men Martinus, han beskriver jo, at Cheops-pyramiden øh, er, er bygget øh, i stor udstrækning med tankekraft. Så disse store blokke, det er jo ikke nogen, der har flyttet dem med almindelig håndkraft eller maskiner, som de jo ikke havde og så videre talje og alle de her ting, men det er, de er flyttet med tankekraft. Så hvad er det for et fænomen? Vi her er vidne til set fra Jordklodens perspektiv. Ja, der skulle man kunne tolke det som at Jordkloden på det tidspunkt får et kosmisk glimt, altså en indstrømning af en højere kundskab, som så manifesteres fysisk gennem dem der inkarnerer øh, på jorden der i Egypten. Og øh, og de gør det åbenbart for at begynde at kunne vejlede menneskene i deres udvikling. Dem, der begynder at komme så langt ud af det instinktive liv, at de kan begynde at, så småt at tage imod vejledning udefra. Øhm. Og, og så siger han det her med, eller det skal jeg måske komme tilbage til, fordi. Øhm, nej, jeg kan tage det nu at, at det her med, at hele grundprincipperne for hele den materielle videnskab er nedlagt i pyramiderne øhm, og der er, der er det jo meget spændende, øh, om det kun er i, hvad jeg forstår, uden at, at være nogen ekspert overhovedet, meget Lægmand på området, lægekvinde på området, øh, med alle øh, geometriske og matematiske måder, den er opbygget på. Ikke? Så der ligger en hel videnskab i sig selv, øh, åbenbart, og med øh, planeterne indblandet osv., ikke? Men der kan ligge noget mere, for Martinus har jo faktisk ved flere tilfælde beskrevet, at en dag vil hans analyser blive bekræftet igennem fund i pyramiderne. Han har ikke været eksplicit omkring det, eksakt hvordan. Men hele tiden ved vi jo, at de finder nye rum som de ikke har set før. Og dem, der følger med, for eksempel Olaf Johansson, som jeg snakkede med, han beskriver, at nu er der nogle svenskere, der er i gang med at opfinde minimale droner, som de kan få ind i meget, meget tyndt borehul i et stort rum, de mener findes ovenfor galleriet i pyramiden der og så skal det ligesom foldes ud, når den kommer ind i rummet, og skal kunne fotografere, hvad der er derinde. Og det er klart, at man er der lidt nysgerrig, ikke? og alle mennesker er selvfølgelig nysgerrige, fordi det er jo en gåde, som må løses en dag, ikke? Men det er jo ikke de eneste gåder, der findes på jorden. Der findes i virkeligheden rigtig, rigtig mange øh, forskellige ting. Man pludselig finder nogle ting, og når man skal datere det, så stemmer det ligesom ikke, eller metalblandingen, eller hvad det nu er, det stemmer ligesom ikke med de kundskaber, vi allerede har her på jorden. Og der er det jo, Martinus også siger, Uh, ikke her, men andre steder har han sagt, at på jordkloden har der været andre kulturer. Han nævner faktisk uh, Atlantis og Lemurien. Og det har været processer for jordkloden, og det har været uh, for jordklodet væsenet som sådan, i det uh, oplysningsarbejde frem mod den kosmiske fødsel, som jordkloden jo står over for. Præcis som vi jo i virkeligheden står over for det, selvom der er nogle tusind år tilbage. Så, og der kan, må man jo så også se, at jeg nævnte Pyramidebyggeriet som et kosmisk glimt, og det nævner Martinus jo også i forbindelse med Kristusbegivenheden, at det var et meget stærkt kosmisk glimt, så vidt jeg forstår, for jordkloden også og afgørende for menneskeheden. Martinus har lavet et symbol, som jeg nu ikke tog med, hvor netop fra det øjeblik, ja, så er det lyset, som er det rådende egentlig på jorden, selvom vi opfører os uh, ud fra mørkets uh, principper, fra de dyre, uh, dyriske principper, men det er, som han siger et sted, det er ikke længere logisk at give igen, men det er øh, tilgivelsen, det er at vende den anden kind til, som er det logiske. Og det er en af de ting, han igen og igen og igen lægger vægt på. Jamen, hvad er det, vi skal lære? Jo, vi skal lære øh, næstekærligheden, vi skal lære øh, omsorgen for hinanden, men det gør vi kun, hvis vi også parallelt dermed lærer os at tænke logisk, på grund af, at det eneste, der er logisk, eller det kan ikke være logisk hvis ikke det er kærligt og det kan ikke være kærligt hvis ikke det er logisk. Så her har Martinus en del analyse omkring det. Ja. Så kan man jo i det hele taget spørge sig, jamen, hvordan skal jeg forholde mig til sådan nogle informationer fra Martinus side, og i det hele taget hans verdensbillede og alt, hvad han har holdt foredrag om og sagt. Og der tog jeg lige en tekst med fra den nye bog, Grandkursus, som jo er de her 15 foredrag, han holdt i 1955-56. Så på grund af det foredrag, så det er det en bog, der er meget let læst. Når jeg holder foredrag om disse ting, ønsker jeg ikke, at man tror på det, blot fordi jeg siger det. Jeg vil gøre alt for at vise, at det er naturen, der siger det. Menneskerne skal føres frem til, at de selv kan se det i naturen, se det i naturen at de selv kan se, at sådan er lovende. Det er derfor, jeg bruger så mange forklaringer og så mange billeder. Menneskene kan føres frem til at opleve sandheden ved egen jagttagelse, egen selvoplevelse. Derved bliver de fuldstændigt uafhængige af mig. Jeg ønsker ikke at binde menneskene til mig. De skal ikke mere bindes til andre mennesker. Eller til andre væsener. Og se, det er jo også noget af det nye, vi skal ikke længere bindes i, gru i grupper, i om det er religiøse, eller det er politiske, eller det er andre former for grupper. Vi skal ud af den flokmentalitet, som var nødvendig og bærende, da vi var dyr, men som nu ofte bliver en hindring og en kilde til konflikter og uro og intolerancer og alt muligt andet. Vi skal videre, så at sige, i dette øh, øh, tænkende. Vi skal være selvstændige, og vi skal ikke bindes på nogen måde. Øhm. Og så kommer der en tekst her, som jeg må sige til øh, oversætterne, at øh, I ikke har fået den på tryk. Jeg skal læse langsomt. Den eneste måde, hvorpå man virkelig fjerner noget, er ved at lade det udleve sig selv. Mørket er i sig selv en energibølge. En brand, som må brænde op, før lyset kan udfolde sig totalt. Hen over verden går en lysimpuls større end nogensinde før i jordens historie. Den stråler med umådelig kraft fra Mælkevejens centrum. Og se, det siger han allerede i 1941. Men det er jo ikke holdt op med at stråle lys ind over menneskeheden. Guddommen er med i den her proces, hvor vi er i stærk udvikling. Og når Martinus skriver det her, så fortsætter han også med, at det er samme proces, at vi kan også som makrovæsener for vores organisme. Øh, fylde og sende lysimpulser gennem vores organisme. Jeg har en fornemmelse af, at mange har oplevet det på den måde, når vi er kommet i kontakt med Martinus' analyser. Vi bliver måske, nogen bliver overlykkelige, og der sker noget i bevidstheden. Der bliver nye tankegange, det bliver nye øh, måder at se verden på, som faktisk er, måske er mere logiske og, og mere i kontakt med Sandheden så at sige, og det vil være lysbølger som faktisk forplanter sig i vores organisme. Og hvis vi så desuden begynder at have disse tanker med i hverdagen og måske også ændre på vores livsstil på forskellige områder, jamen så kan man sige at vi udefra gennem den information vi får, for eksempel fra Martinus, men det kan være fra andre kilder også selvfølgelig, jamen så vil der, så vil vi blive opløftet så at sige. Øh, og mørket, som sagt, øh, hvad han også skriver her, det er, at det er netop dette lys. Fordi hvad er det også, der sker, når vi kommer i kontakt for eksempel med sådan en kundskabskilde som Martinus? Jamen det er jo det, at i lyset, så bliver mørket også tydeligere. Og så begynder vi måske at se de her rester af det dyriske, som vi har. Og det er jo ikke altid behageligt, men så skal vi også huske på, at det tager sin tid, det må udleves. Og i en evig verden, så er der faktisk ikke nogen hastværk dybest set i den udviklingsproces, vi er i. Men det er her, at vi, man kan sige, det er flammevæsenet. Altså her fra Mælkevejens centrum, der er det en bevidsthedskraft, og på den måde kan vi være, øh, eller er vi hele tiden, selvom vi ikke ser det. For disse flammer er jo ikke synlige for os. Men der er det jo, at vi kan så øh, disse dødsflammer eller livsflammer. Og det gør vi stadigvæk i en vis øh, udstrækning, uden måske at være rigtig bevidste om det. Men i den her proces, jamen, så får vi måske redskaber til at blive mere bevidste om, hvilken type flammer vi øh, er med til at sende ud til vores næste. Fordi der går ikke et eneste øjeblik uden at vi udsender øh, strøm, så at sige flammer. Og øh, vi lever aldrig nogensinde i et vakuum. Vi lever i helhedsorganismen, og det vil altid påvirke ikke mindst vores egen organisme, men selvfølgelig også dem, vi måske tænker på eller agerer overfor, i meget positiv retning eller i mindre positiv retning. Så her øh, begynder vi at se vores eget ansvar som vi måske som er en konsekvens af dette verdensbillede med karma med hele livs øh, lovene som Martinus under 1 kalder kærlighedslovene at ansvaret og mulighederne friheden flyttes hjem til os selv. For er der noget i disse menneskelige længsler et begreb som jeg selv ynder meget, det er frihed. Vi ønsker at være frie, og det er også en af problematikkerne, vi kæmper med her, at frigøre os fra de forskellige flokke, og familieflokken for eksempel også. Det er ikke let. Vi lever i en mellemstation her, hvor vi ønsker frihed, men vi ønsker lidt af det gamle også. Men det er opgaver i vores projekt, i vores livsprojekt her. I 1900, og jeg kan ikke huske lige nu, om det var 76 eller 78, det står et eller andet sted, der var det påske, og som det er nu, så der frivillige arbejder, der kom masser af mennesker, rigtig mange unge. Jeg kan se, at nogle af jer er her i salen i dag, da vi var rigtig unge og øh, der kom martinus faktisk og ville øh, ville og holdt et foredrag for os og der kom Martinus faktisk ind på det her med, at det er også der i 70'erne åbenbart. Det har man næsten glemt, for det var, ikke, var det ikke peace, love and harmony det meste i 70'erne, og alt gik godt? Men øh, han talte om polforvandlingen, men så talte han også om, at der sagtens kunne komme, øh, eller han sagde faktisk, jamen, der må komme øh, flere krige her i verden. Og øh, og det må vi jo også nok se, at der, der er stadigvæk meget, der skal brændes ud. Der er mange, der tror på våben og de gamle magtstrukturer. Og det er, det er måske noget af det, der skal brændes ud. Og vi må se, hvornår og hvordan og hvorledes det hele udformes, det ved vi ikke. Og Martinus gik jo ikke i detaljer med det. Men det er interessant, at han plejede ikke at have spørgetime bagefter, men ved den lejlighed, så havde, så, så havde han faktisk lidt spørgetime. Og så var der en af deltagerne, der spurgte, hvad er det bedste, vi kan gøre for den store verden, når krigen og katastroferne kommer? Og så svarede Martinus, det må vise sig for hver især, hvad man kan gøre. Men det bedste, man kan gøre, det er selvfølgelig at få sig selv på ret køl, eller holde sig på ret køl. Og det er klart, fordi hvis jeg bliver super deprimeret, er jeg ikke til så stor hjælp ude i den store verden, som sikkert lå i denne spørgers spørgsmål også. Hvordan kan vi bidrage? Og, og hvordan skal vi nu gøre det? Og efter han havde sagt det her, så fortsatte han måske i ja, ret længe at tale om bønden og Guds kontakt. Og... Og det gjorde han jo igen og igen og igen til mennesker, ikke mindst mennesker, som havde det svært, men til præcis alle. Jamen, vi lever i en åndelig verden, da Gud er nærværende hele tiden. Og det vi sådan set skal lære os, beskriver Martinus som, det er, at vi skal forstå, hvad det er, Gud siger. For Gud taler hele tiden gennem naturen, gennem det, der sker, gennem pyramiderne, gennem de forskellige personer, som er på den politiske scene, gennem præcis alle taler guddommen til os hver især. Og jeg oplever, at en af de, Martinus brugte jo mange metaforer for at forklare sine ting, som er lidt svært for os at forstå. Det er metaforen eller lignelsen med at lære sig at læse. Og der ved vi godt, hvilken lykke det er for børnene, når de knækker læsekoden. Og har forstået, at det vigtige ved den her bog, det er ikke, hvor mange S'er og P'er og punktummer og kapitler det er. Men det er det, der står i bogen. Det er budskabet. Og det er den sammenligning, Martinus har, når det gælder at læse livets tale. Læse Guds tale til os og det er det bønden meget er til for at komme på bølgelængde med, hvad er det Gud vil sige os her og nu, i det møde jeg har i den forvirring jeg har i de spørgsmål jeg har hvordan kan jeg få hjælp og der findes skytsengle til os alle sammen der findes åndelige væsener som er med til at sende øh, hjælpende øh, hænder eller trøst indsuggererer lidt trøst og mod i os på mere psykisk vej, så alle muligheder findes. Og, og Gud er, vil også være bag krishandlinger. Han skriver jo et sted, hvordan øh, forsynet, skødsengle, øh, for eksempel nu med alle flygtningekatastrofer, det er ikke tilfældigt, hvem der når frem, og hvem der ikke når frem, og hvem der havner, hvor de havner. Alt dette ligger i hver enkelt individs karma-struktur øh, i deres egen øh, udveksling med livet, så at sige, så er det bestemt, hvad der kan ske og hvad der ikke kan ske. Og der er rigtig meget, der ikke kan ske for jorden. Øh, hvis vi nu vil tro på Martinus, eller vi føler, det er sandsynligt, det han siger, at det højt civiliserede samfund, vi også har, jordkloden, som jordkloden er blevet, jamen det vil ikke kunne gå under i en kær, hvad hedder det, atomvåbenkrig? Øh, øh, og her beskriver Martinus, hvordan de også fra den åndelige side, gennem forsynet, gennem, som er en del af, altså og, bønden og, forsynet er jo en del af verdensgenløsningsprincippet, hvordan de holder et vågent øje med os teenager, som bliver lidt for vilde hernede på jorden. Så bliver der sat stop for det, og de har magten til at gribe ind i alle situationer. Og det er jo noget, som, som i hvert fald hjælper mig til at holde mig lidt på ret køl og at vide, at Gud har overblikket. Der er et overblik, og der skal ske de ting, der skal ske. Vi kan ikke hoppe over i vores udvikling fra barn til voksen nogle besværlige år. Og jordmenneskeheden kan heller ikke hoppe besværlige øh, perioder over. Så vi er på vej mod lyset. Så det, som er en måde, man kan udtrykke det på, når det gælder at agere ud fra sine menneskelige længsler, jamen så er, kan det måske være en konklusion at udtrykke det på denne måde, at det er bedre at tænde lys, end at forbande mørket. Det er det, som ligger også i symbolet, Martinus ønskede skulle være på hele hans værk, det tredje testamente. Vi behøver ikke at forbande det mørke, der sker i verden. Vi behøver ikke at synes, at det er forkert. For dybest set er det ikke forkert. Det er okay. Og så koncentrere os op om at tænde lys i stedet for. Det betyder ikke, at det er behageligt at opleve. Men det, er, det hele viler rigtig trygt i Guds hånd. Tak skal I have.